Sky Madservice, det er sund, plantebaseret mad, som er færdiglavet, så folk ikke skal røre en finger. Der er tænkt over, at det er bæredygtigt og det er miljøvenligt, så man kan nyde et måltid med god samvittighed. Det vigtigste i min mad er først og fremmest, at det smager godt, og at der er nogle forskellige indtryk i smagsindtrykken, men også i farven, nuancerne, så man får sådan en oplevelse. Og så er det edderspark meget vigtigt, at der er en fuld næringspalette, og at jeg er sikker på, at maden den er med til at holde mig sund og frisk og give mig energi. For eksempel i vores lasagne kødfri sovs, altså så er det gulerødderne, som er med til at give noget sødme, frem for at tilsætte en masse sukker for at opveje syre. Ikke nok med at bare tilføje noget smag, så tilføjer det også en masse næring. Det ens kunderne skal gøre, det er, at de går ind på vores hjemmeside, og så vælger de retter, de gerne vil have ud fra vores menu, bestiller, og så får de maden leveret den følgende mandag, pakket ned individuelt, så det er klar lige til at varme op. Der er ikke noget opvask, der er ikke noget klargøring. Det eneste er, at man skal varme maden op og nyde den, og så... Og det er det.